Så sidder man i U-Bahn i Hamburg på vej til The Bird. Ifølge Görlitz på Twitter er en af Nordeuropas, måske Europas bedste burger joints. Vi glæder os meget til at finde ud af, what the fuck is that all about? De kan se det om på den anden side. Jeg gider ikke det der. Nej, okay. Ja, du skal ikke tage det i toget. Okay. Så er vi sgu ankommet til The Bird her. Jeg sidder og kigger på menuen, og det første, der springer i øjnene, det er lidt instruktioner her. Lad nu være at spise med kniv og gaffel, det er det, der er budskabet. Og lad være med at ordre kødet helt gennemstegt. Det er noteret. God start. I er nok på... hvad er du på, Frans? Jamen, jeg tror, jeg prøvede The Birdhouse, men jeg vil dog nok lige spørge tjeneren, når hun kommer ned which burger, you know, is the most known burger you sell the most of. Lige for at orientere mig om, hvad er mest populært, så jeg ikke bare går ned og trækker 19. Jeg er overexcited, kan jeg sige. Lad os se, hvad vi har her på tallerkenen. Vi har så fået æg oveni her, ikke? Det er jo helt crazy. Det ser fandme god ud. Nå, men lad os sætte tænderne i den. Altså svår, hvad siger du? Kan man ikke få en lille vurdering her fra... Jeg synes, den er god. Det smelter i munden, man. Det er jo fantastisk, altså. Café-burger, go home. Det kommer aldrig mere på McDonald's. Det er virkelig, virkelig godt. Jeg er nærmest chokeret. Choktilstand. Ej, seriøst, det er virkelig god. Jeg er enig. Jeg er næsten tom for ord, altså. Jeg glemmer helt pomfritterne. Normalt sidder bare og æder fritter lynhurtigt, og det er bare sådan lige meget, altså. Jeg vil bare have den burger. Jeg vil have 2 burger, så ingen fritter. Det er ikke bare sådan ferie på kamera, det er noget, jeg mener. Det er fandme godt. Når jeg siger nu, normalt så kan jeg jo selvfølgelig godt lide en XXL eller en Whopper eller noget, altså, men det er jo selvfølgelig ikke noget sammenligning. Det er helt klart den bedste burger, jeg har smagt. Det mener jeg faktisk seriøst. Jeg er virkelig den bedste bøf, jeg har fået en burger. Så pisse godt tip med ægget. Så bare alle de her bløde løg også, ikke? Sådan her, ikke? Det er jo... Ja, det er fandme lækkert. Det giver virkelig god taste.